når man støber på en dag, hvor solen hamrer ned, så har man en udfordring. For jo hurtigere betonen tørrer, jo større er risikoen for revner, svindrevner. Et alternativ til at lægge plastik ud over det hele, det er det her. Det er en flydende regnfrakke. Det hedder curing, og det foregår på den simple måde, at når man har rettet sin beton af, så sprayer man det her på. Her, der holder denne her curing membran, den holder fugten i betonen. Så tørrer betonen langsommere, så bliver den stærkere, så er der færre revner. Curing, det er det, man skal bruge om sommeren.